Ah, YouTube, pour faire caméra vidéo notre tracker. Ça dit que c'est ça. Ça va faire notre sonar. Le truc pour une. Ce truc là. Tu peux faire ça, non? Ça dit que c'est ça. Pas faire ça. Ça là, je me dis, c'est bien. Sonar. Så alt det her, det er alt det her, det er til mine detaljer. Det er til mine det har jeg blevet til at lave mange år, inden jeg kører mig lidt. Eller så kunne det så godt det. Eller så ikke her. Eller så ikke her. Så er noget om det her. Det er med eftertrykket. Og så har jeg også noget om det her. Og skal det tryk. Så har vi det her. Det er min detaljemål. Det er min her, hvor jeg har fundet skidsler til det, eller husker at lave noget af det, eller ligesom sådan noget her. Det med i sig der. Det er lidt trykplader, og så er det måske der er en formel, der kunne måske bruge sådan noget. Det er det her faktisk, og det er til min arkusbuks. Der er forskellige, jeg har lavet, og jeg har sådan noget her. Har jeg også lavet. Og lige nu gammel på kursøren, jeg lige gammel med at... Lige nu på kursøren, jeg kan faktisk gammel med at lave om... Det er et par på sæt, jeg er gammel med at lave. Så det gør jeg færdigt snart. Det bliver jeg egentlig lyst til at... Det skal jeg egentlig lade vide på. Jeg kan ikke tage meget sammen, hvad det er, men... Det er for sent, når det er færdigt. Så ser man, hvad den bliver overrasket over os. Husk i like og skrive kommentarer, så vi ses. Hej.